er det sjovest ved at gå til gymnastik? At springe. Ja. Sætning om, hvad det allerfedeste dernede der. Og lære at lave en hel masse spring, og dem, der gider at lave rytme, de får lov til at danse en hel masse og lære nogle serier. Lære at lave nye spring og danse noget mere. Ja, for vi har nogle rigtig gode trænere.